Jeg vil lige sige til jer, at det sørme er et hårdt liv at være langtursejler. Det der er lidt sødt golfod her, og om lidt så skal vi se over derfra. Men det er et hårdt liv, Ja, så er her Brønding på vej over til hul nummer 5, og det er det her fantastisk smukke hul hen over krateret. Nu skal I se. Men morgensol, klokken den er kun en gang 9, vi er tid op ved 8-tiden. Jeg prøver lige at vise jer, jeg håber I kan se det. Ja, det er fantastisk smukt over det her krater. Så har vi hullet lige derovre, der har vi green. Så nu skal jeg have Brønding til at tage øvesving, og her har vi vores lystbådehavn lige bagved. Så nu sker det. Han ser ikke sådan lige umiddelbart glad ud, så kom du på? Naturligvis, siger han så. Hans selvtillid fejler jo ikke noget, så nu er det mit forsøg. Ja, så er det fru Brøndings tur. Hun går nervøst op. Man kan se knæene skævler. Hun ryster over hele kroppen. Ja, allerede hun er begyndt at klage. Tiden er skæv. Kommer lige lidt herover af, hvor vi kan få et bedre billede.